sådan noget grovæder, som vi to andre kalder det for. Det er mig, der kalder det for. Så er det kun Hanna, der gør det. Det handler om de ting, der står her. Vi skal vælge 5 af dem. Han må ikke spise laktose, så der er nogle ting, Jeg har laktoseintolerant. Okay. Og så er der nogle af de ting, han ikke må spise. Men ellers er det bare de her ting her, vi skal putte på. Og vi har tyggegummi i munden. Ja, så holdt det længe. Når jeg har smidt mit ud. Okay, så nu skal vi til at vælge. Vil du starte, Hanna? Okay. Nej, du starter. Ikke terrorstops! Man skal putte 5 ting på. Max. Jeg starter bare sådan lidt spørg. Det gør jeg også. Man skal, når man skal, og man har gjort det, hvis nu man tager den her, så skal man fylde det helt ud. Og hvis man tager de her, hvad den hedder? De hedder guldbar. Pålægchokolade. Hvis man tager en pålægchokolade, så må man kun tage 1 stykke. Ja, den kan ikke til flere. Man kan vinde ægte guldbar, hvis man køber sådan en guldbar. Man kan vinde en ægte guldbar. Jo, Okay, det kan man. Du hvad har skal da vi en have? for. Så tager jeg lige det her. Ja, men tager smør imens. Så lad os... Nå, jeg har ikke skal diskutere smør. Jeg skal faktisk noget af jer. Jeg skal have syltehold. Ja, og så... Så vil I i gang. Der er sket til jer. Man kan altså ikke tage det. Ups. Nej, jeg tager ikke. Det ser mega klamt ud. Jeg vil have ketchup. Jeg er mega bange for det. Nej, jeg vil have fransk hotdog. Den her? Jeg er mega bange for, hvordan det smager. Ja, det er også. Jeg er bare bange for, at det bare smager en pube. Hvad det er jeg? Ej, det er også. Jeg er mega bange. Ja. Det her, det flydende. Jeg har taget 2 ting. For helvede, det her, det er flydende. Hvad er det her? Mærlig. Nej, det ved jeg ikke. Jeg tager sure ting med søde ting. Jeg har kun taget 2 Laurits, ikke tage for mig. Ja, det er usundt. Ikke tage for meget. 1, 2, 3. Og så har du bare taget rigtig Jeg skal lige have det her på. Måske ikke tage for mig. Et stykke. Det vil også lige på min. Så skal jeg lige have en ostehaps. Et stykke lille guldbar. Se, min mad. Hvor er guldbarnet? Jeg spørger bare sådan. Jakob, hvad laver du? Jeg vil have noget andet. Det sidste det hos mig, det er ost. Ja. Ost og hap. Tag lige. Nej, nej, jeg kan finde det. Jeg skulle ikke tage den på. Jeg tager det her. Nej, ikke overlavet pepperchili. Jeg tager sgu da det her. Jeg tager det her. Okay. Er jeg den første, der spiser? Nej, hvor mange ting har du fået på? 5. Godt. Nej, jeg gider ikke den der. Må jeg ikke tage den i stedet for? Jeg har kun taget sådan der. Du skal tage den der. I har bare taget syltetøj. Jeg er modig. Nu jeg er den første, der spiser. Nej, Jakob, du skal ikke spise Jeg endnu. vil lige tage bare lidt. Det lugter forfærdeligt. Skal vi dømme? Vi lugter dårligere. Ja, når vi har spist, så dømmer vi. Når vi har spist hele maden, så dømmer vi. Ja, det skal jeg også have på. Please, må jeg ikke Man må godt tage mere end 5. Men man må også tage 7. Nej, man må tage så meget, man alle tingene. Man må kun tage dem en gang. Jeg tager så fransk sennep. Jeg håber, den er sød. Ej, se her. Hvad mangler der? Jeg tager en stikker til mere. Det må jeg jo
laver en video, sådan hvor vi hvor vi sådan smager på, hvor vi tager en hel masse mærkelige ting på vores mad, og så skal vi med på den sidste. Og vi laver video. Jeg glæder mig ikke. Det var derfor, vi ville lave dit kamera. Ja, men det var ikke lige bruge. Så derfor bruger vi vores iPad. Nami. Det er lige skidt. Vi er Og gode. vi filmer. Ja. Jakob skal jo ikke spise den nu, mand. Jakob. Du har ikke noget. Ikke gå forbi iPad'en. Du skal gå ned under bordet. Sådan der. Nu har jeg lavet den her. Du lavede din, Hanna. Du lavede din, Jakob. Du lavede din. Ja. Er I klar? Ja, det er ude. Er I klar til at smage? Jeg tager to. Anders Rasmus står derovre. Jeg kan træffe den. Jeg lige skraldespande lidt tættere på hende. Jeg skal brække mig. Shit. Så er du. Nej, jeg kører rigtig på vej. Vi glemte at sige, at nogle gange er det forskellige huse. Jeg går lige over i huset igen. Der skal være 10 minutter. Ja. Men du Det må smager godt, hvis man tager små bidder. Når mit smager så godt. Og tager sådan en. Mit smager færdigt, så vil jeg have min. Du vil have Ikke mig. Så er han bare stå. Okay, Hanne. Det handler om at kunne spise sin helt. Jeg tror, det er ketchupen. Jeg tror, det er den ketchup-nåden, der smager. Jeg har haft snyder. Det er sgu da ketchupen, der smager færdigt. Det handler om... kan jeg spise hele min? Det handler om ikke at give op. Nå, jeg gør. Hanna. Jeg skal bare tage et papir og hænge det på en pind. Hæng det på en pind. Hvad bliver det dit flag? Jeg giver op. Godt. Nu tager en ny. Nej, jeg tager mig til sundhedsfag. Jeg tager en ny. Hey. Jeg giver op. Og tager en ny. Altså nævnt. Jeg giver op. Nå, jeg tager det samme igen. Men jeg skal have det. Jeg tager et nyt brød. Nej, vi skal lave en ny mad, og efter Laura til at spise sin. Jamen, jeg skal ikke spise den med. Jeg vil prøve at optælle lidt væk. Så smid din. 3 minutter senere. Det er sjovt. Vi kan ikke skrue op i tid. Okay. Nu er vi færdige med den første runde. Jeg har valgt den. Ja, jeg har valgt den. Du kom på anden plads, men jeg kom på tredje. Ja, han er... Du har ikke spist den endnu. Ja, det kan jeg se, nej, ikke. Han har spist meget mere, nej, jeg tror. Bare smid den ud. Du har det mindste ud i lækker til en Hanna. Nu, vi slutter nu. Nej, vi gør ikke. Vi skal lave en til mad. Ja, vi Okay, vi og så ses vi i næste episode af... Jeg er lige glad for det. Hvad hedder det? Grådning. Gravødning. Af klappemader. Så, jeg vil gerne sige tak fordi I så meget i den her episode, og det vil jeg alle sammen gerne. Så vi siger bare